skal forsøge at trimme den her hund til udstilling. Og for at gøre det, så starter man med i hvert fald nogle uger at vaske dem. Så må for sørge for at få pelsen så blankt som muligt. Og inden du skal afsted, må du ikke vaske dem de sidste 4-5 dage. 4-5 dage inden? Når man vasker dem der, så skal man sørge for at cykle dem tørre. Du må ikke lægge ned, når den er våd, fordi så vender de forkert. Når jeg bor her på hagen, de er godt med at vende forkert. Så ser det sådan, og det er ikke til at rette for, det er vendt tørt. Okay. Så det skal man lige sådan, det er det første stå, så er det roligt. Så vi forsøger at gøre ham klar, og så senere vil vi vise ham, hvordan der ringtræning er bagefter. Og gøre ham klar. Det er vigtigt at få ordentligt poderen på det. Vi får sit forskel, når jeg nu har lavet en pose her, vi ser hvordan den ser ud nu her. Og så når jeg så trimmer den, der er en væsentlig forskel. Så er der en væsentlig forskel. Hvad er det, du gør der? Jeg tager det af, de hår, der stikker op her, det skal væk. Så du får en ren tør pode. Jeg ved ikke, du kan se forskellen, bare den smule, der har taget nu. Der er en væsentlig forskel på den pode og den der om. Der ser noget kønner ud den der end den anden. Det er også væsentligt, at man må sørge for at klippe den under foden, sådan at foden ligger til. Hvis der er for meget hernede, så får du sådan til, at de spreder sig. Det må ikke være, de kan pænt samle tør på. Så tager man alt det under huden her. Det tager væk. Roligt. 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 Nej. Ja, det er godt. Ja, det er roligt. Det var godt. Roligt. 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 Men du klipper simpelthen alt under foden? Ja. Så det ja, så falder den bedre til. Det er for, at de skal se så tæt som muligt. Også det, man trimmer dem gerne, i hvert fald over 14 dage før, sådan at håren, hvor man trimmer, hvis der er lidt, så lægger de sig bedre til, hvor de skal være. Godt se, der er en væsentlig forskel. Hvor fin og flot den ser ud, den der. Ja. Mod den der, meget det der hår, der stritter. Ej, godt står sådan rigtig fint. Det er for at lave ørerne, det skal være så smalt som muligt. Ørerne skal helst være, når jeg er færdig, skal det helst være sådan, at de hænger i en. Jeg lige prøve at vise det. Og det vi tager her, for at fortælle jer, det er for at lade ørerne skal ligge så langt ind som muligt. Hvis ikke man trimmer det her af, så er der ikke plads til ørerne, de kan falde helt ned. Okay. Så langt ud fra, det gør han den endnu mere bred i hovedet. Stille. Nej, stille. Roligt. Roligt. Forskel på det øvre der nu, og her foran skal lige have lidt mere af her. Ja, nu begynder det at ligne noget. Og der på halsen, hvad er det du gør der? Det er halsen, ja. Ja. Det er halsen begyndt. Den skal være så tør som muligt heroppe. Det skal ikke være sådan, så man gerne går hernede jo. Men her, så skal det gerne være tør. Okay. Som man kalder det. Altså glat eller?
Og så må man gerne, inden vi skal udstille mange gange om dagen, lige tage 2 hænder og lige gå sådan her. Stryge ned over, så man trækker i hår, så vi klar til at lægge det hele tiden. Så skal vi lige have lavet til lidt. Jamen, ham her, han må gerne have lidt mere. Og det her op, det ligger. Det vil godt lige til nu, der er ligesom lidt fint hår der. Så det skal vi lige have jævnet ud. Og simpelthen godt, så du kan se, hvad jeg laver. Nej, det er ikke smut. Det er jo bare her. Det er bare her lidt nu. Nej. Jeg har nogle små fine hår her. Det er uldhår. Det er sådan set nogen, han taber, og han går i fældning med. Dem vil godt lige have taget lidt af. Så vi vil gå i gang med at fortsætte med at slappe med benet her. Jeg har lige set, hvor meget der er det. Og der er noget pjusk, og der er noget. Hvad det er nogen lige til håret. Men en god børst, og så en uldstrømpe. Børst i den ene hånd, og uldstrømpe i den anden. Det er altså godt til at... En uldstrømpe? Ja, nå? Den tager alt løshår. Okay. Du kan godt se, at der er en del løshår på ham her også. Han er lige ved at gå i fældning. Der er noget, at han er ved at begynde at fælde. Nu vil det gå sådan her. Nu går der hår af. Jeg kan se på ham. Det er ved at gå døde hår. Og så bliver det ikke så blank. Nej. De døde hår, Det er, at hårene skal falde lige ned. Ja, det er for, at de skal falde. Altså, det skal være sådan, at du kan få ned ved at se her. Du kan godt se, du ser hårene nernede. Nu krøller de en lille smule, det vil ikke se, at de gør det lidt længere hen. Men sådan. Så tager vi sgu bare på tid her og laver. Det er godt. Så er det bare stille. Ja, det er godt. Så er det bare stille. Nej. Rolig. Op og stå det op igen. Sådan. Jo, der står du bare op. Det er jo godt. Nej, rolig. Nej, rolig. Ja, der. Rolig. Rolig. Du klippede lidt af før, hvad? Han skal gerne være sådan, den ligner en sabel. Den er en lille smule spændt, han har ikke så meget sammen, men noget er, det skal gå på den måde her. Men han har ikke for lang hale, så derfor vil jeg ikke tage noget af helt. Så bliver han normalt have klippet det der af, og så der kommer bue dernede. Men den er ikke for lang, hans hale i forvejen. Han må gå derned til hasen. Okay. Så det er ikke lige...
alt er størst på ham. Så vil jeg tage lidt af for lige at tynde den lidt ud. Så er det lidt nemmere til. Lad os. Ja, det er godt. Hvad er det, du gør her, Ejgil? Jeg tager det der har en lille virvel her. Den fjerner, så der ikke står ud. Det står sådan i en krumbu herude. Det er sådan, at han bliver så ren en kryds som muligt. Hvis kryds det bliver for langt, så trimmer du af der, så får du krydset kortere. Det er laver det, der så syner krydset længere. Okay. Ja. Så det er for at gå krydset kort som muligt. Som det skal være. Altså det skal gerne være langt, men det er ikke for mig selvfølgelig. Så skal vi lige se, om vi kan få det her med. Ja, du står fint nu. Du står fint nu. Så du trimmer den lidt under halen, for at den ikke kommer til at stå for mig? Det får den bliver så markeret som muligt. Ja. Så du gerne blive ved at gøre det her, så får du den der meget mere frem. Når han kommer op og stå og præstere, så skulle han da gerne stå sådan her, han står med halen. Sådan her, ikke? Så er det godt, at det er så tørt et stykke som muligt, at det ikke står en virvelkasse herude, for så går det ud over krydset. Når man stiller en mand, så skal han stille sådan. Og hvad er det, du kalder krydset? Ja, krydset det er herfra og ned. Okay. Det er ikke for langt, det er rigtig, ja, altså min mening er det godt kryds, men nogen vil have lang kryds, det er forskelligt fra den ene dommer til den anden, hvad de mener om det kynologiske. Er vi klar? Ja, nu har vi træmetoden, som vi mener skal være til en udstilling, og vi skal nu til at vise, hvordan skal gå i ringen. Der løber lige en tur, så I kan se det. Kom, ja. Og der skal sørge for at have så meget fart på som muligt. Så hun har krav allerbedst. Så er jeg ikke bedst til øven. Det er godt. Ja. Ja. Det er godt. Ja, så stopper vi op. Og så sker det, at man lige se på her. Den handhund, man nu også har til stikleren lige i orden. Så det går videre. Og vi kigger tænder efter. Det er noget, der skal læres, hun inden kommer, at en fremmed mand kan åbne mund og kan så under halen. Vi kigger lige, om de er i orden, bisserne. Det er fint. Det er korrekt, den har alle præmolarer. Ja, det er det hele. Nu skal vi ind til selve kvalitetsbedømmelsen. Hvordan en bygning og sager det er, hvordan den ser ud. Og så går man ned på knæ her. Og så må man gerne have hånden herunder for ligesom understøtte hunden, så han holder hovedet op. Så står det højst som muligt. Så kigger du efter, at de ben står lidt frem, så han står en lille smule opad. Og du må godt ligesom rykke lidt i ham den vej der en gang, men ikke for meget, men noget. Samtidig med at du lige tager ved hagen og får den til at falde ud. Sådan. Primer. Sådan skal en hund præsenteres for dommeren. Så står han og bedømmer kvaliteten og hvad han synes om den, når han kigger på den. Og det er så det, der er afgørende. Sørg for at ligesom lige bruge hånden på særligt det øver der, vende ind mod dommeren selvfølgelig. Og så ellers holder ham op, som han står her, rigtig flot. Rigtig flot det her. Sådan skal det være.